fødselsdag, bror mand. Her, der vi har fødselsdag. Der er nogen, der har fødselsdag i dag. Vi kan selvfølgelig ikke afsløre, hvem det er, der har fødselsdag. Her er kagen, ikke? Her er kagen, både dansk og kinesisk flag. Vi er jo dansk og kinesisk familie, jo. Ikke? Og så er der nogle vindruer og jordbær, og så er der lidt kage her. Og lemon, jeg ved ikke, sidste gang, der var det lemon, der var det sådan, der drak jeg en, som var, ja, den var helt væk jo. Den var 2 år gammel. Så ja, bare lige tage en lille video af lavkagen. Der er 2 lys i, så det er svært at regne ud. Det er svært at regne ud, ikke? Så ja, dansk-kinesisk flag i kagen. Sådan er det, når man er dansk-kinesisk familie. Det er vi jo herhjemme. Det er ikke noget, jeg godt ved. Og så er der, jeg ved ikke, så er der noget ost her og sådan lidt af hvert. Så det er sådan, man holder fødselsdag, ikke? Så jeg går der, det var bare lige en lille kort statusrapport her fra drakkekanalen. For satan, i dag bliver holdt fødselsdag. Det er så ikke i dag. Det er så kommer op, den så op, det hedder 10 dage i forvejen, eller sådan en anden video, ikke? Men lidt kage, lidt sodavand, lidt lavkage, dansk-kinesisk. Videoen behøver ikke være så længe. Lang, goddags. Glædelig fødselsdag, eller god fødselsdag, eller fortsat god dag. Husk, at hvis man kombinerer Danmark med Kina, så får man gigantlækkerhed. Hej.